Hej, jeg hedder Stefan Due Schmidt. Jeg er inline og long track speedskater. Det vil sige hurtigløb på rulleskøjter og isskøjter. Jeg er en del af SEP-teamet og har i dag iført mig min SEP tights og lundet herned mod det lokale fitnesscenter, fordi jeg skal ned og lave et styrketræningsprogram i dag. Så udover at stå på rulleskøjter og på isskøjter, så cykler vi rigtig meget, og så laver vi også styrketræning. Så i dag skal jeg lave et styrkeprogram, hvor jeg laver nogle imitationer, altså nogle bevægelser, der minder om dem, jeg laver på rulleskøjter, og så nogle eksplosive hop, som også minder om de her bevægelser. Så i forbindelse med det, så dagens konkurrence er at gætte, hvor højt jeg er i en af de her øvelser, en af de her hopøvelser. Altså det er en øvelse, der hedder etbens skate jump, box jump, hvad I vil kalde det. Altså et skate jump på et ben, op på en boks. Så hvor mange centimeter kan jeg hoppe op på den på et ben. Det er dagens konkurrence. Efterlader jeg svar i kommentarerne, så vil der blive trukket lod om præmier fra SEP.